På Falconer Allé nummer 128 ved Ågade er der opført en ny ejendom med almene boliger. Ejendommen har fået ros fra flere sider og bliver blandt andet omtalt som bedre end meget af det private spekulationsbyggeri, der er opført de seneste årtier. Arkitekten Christian Pedersen Haug fra arkitektfirmaet Manker og Nagel, der har slået stregerne til den nye AAB-afdeling, er naturligvis også glad for de mange rosende ord. Og han siger, vi har forsøgt at gøre en dyd ud af begrænsningerne. Placeringen på Danmarks mest trafikerede vej, et hus omgivet af karreby, kirke og villaer. Disse forudsætninger har givet bygningen en ganske særlig udformning. Men på trods af det har huset en stilfærdighed, som gør, at det opleves som en naturlig fortsættelse af de 100 år gamle nabohuse. Og vi bliver meget stolte, når folk siger, at det ligner et hus, som har ligget der meget længe, siger han. AAB's nye bygning indeholder 14 boliger med 2-4 værelser og er ellers indrettet med alle moderne faciliteter. Og Frederiksberg Kommune har anvisningsretten til 5 af boligerne. Og huslejen ligger i størrelsesorden 7.000-11.000 kroner.